Vi er i dag taget ud til Nordisk Group for at være på virksomhedsbesøg, og vi har fået lov til at interviewe Kim. Velkommen til Kim. Jo, tak. Og det første spørgsmål det er, hvordan kan det være, at I valgte at udvikle jeres firma til ikke at lave skoletavler? Jamen, det er jo i princippet for at følge med tiden, at vi har produceret tavler i 60-70 år og har haft en god forretning ud af det. Men vi kan jo også se, at tavlesalget gik den forkerte vej. Og som virksomhed så er man nødt til at kigge på og sige, at vi skal have nogle flere ben at stå på, så vi ikke er så sårbare økonomisk, som vi kan leve i mange år frem. Og der valgte vi så for cirka 10 år siden at inddrage AV-delen, som passede meget naturligt til vores tavler. Og for cirka 5 år siden valgte vi så også at gå ind og tage skolemøbler, som rammer en bred palet, ikke kun klassebord, klassemøbler, men fællesarealer på sofaer og lydpaneler og skærmvægge og hvad der ellers hører med til det. Så det er grunden til det. Og hvilke virksomheder handler hos jer? Er det offentlige skoler eller er det private virksomheder? Jamen det er faktisk alt. Altså selvfølgelig en stor del af vores omsætning, den går til det offentlige, altså folkeskoler, og det kan også være efterskoler, privatskoler, handelsskoler, gymnasier. Og så har vi en lille procentdel, som vi sælger til virksomheder, når vi indretter mødelokaler og sådan noget. Hvilket prisleje ligger jeres møbler i forhold til konkurrenterne? Jamen, vi ligger i den høje ende, men det gør vores kvalitet også. Ja. Altså, vi har som virksomhed valgt, at vi vil have den bedste kvalitet, og derfor ligger vi også i den høje ende prismæssigt. Men det er et bevidst valg, at det er der, vi gerne vil ligge, fordi vi kommer med det bedste, og så kvalitet koster penge. Ja, så I ligger lidt højt? Ja. Yes. På jeres hjemmeside kan vi se, at der er mange forskellige rum og indretninger, og det ser rigtig spændende ud. Og så skal vi spørge om køber kunderne hele pakken, altså med gardiner og det hele, eller er det kun møblerne? Jamen, vi prøver egentlig på at sælge det hele. Altså, vi har selvfølgelig som kerneområde, det er jo salg af møbler, tavler, touchskærm, AV, projekter og sådan noget der. Men vi vil jo gerne sælge det hele, så vi tilbyder det hele og kan tilbyde til kunden, at vi laver en total indretning af, om det er et klasselokale eller et mødelokale eller kantine. Vi vil gerne sælge det hele og kan det hele. Og hvad er ifølge dig det bedste ved at være her? Jamen det bedste ved at være, hvis jeg skal svare spørgsmål, så er det egentlig svaret på 2 måder. Altså det bedste ved, som jeg kan se, hvis jeg var kunde, det var jo, at jeg kan få en specialløsning, som er indrettet lige nøjagtigt efter det behov, som vi måtte have. Vi er hos Nordisk meget, meget kreative med at finde alle mulige sjove, spændende løsninger, hvor vi måske tænker lidt anderledes ud af boksen end alle andre. Det gode ved, hvis jeg skal tage det som ansat i huset, det er jo, at det er en familievirksomhed, hvor vejen fra idé til handling er utrolig kort. Altså, vi har en direktør herinde, som siger, der kan du komme med en idé, og så får du enten et ja eller nej, og får du ja, så står produktet der måske også en uge efter. Det er dejligt. Det er et familievirksomhed, og det føler vi alle sammen, at vi er en del af. Og hvor mange medarbejdere er I? Vi er cirka 25. Det svinger selvfølgelig lidt op og ned, alt efter sæsonen. Vi har selvfølgelig en højsæson i slutningen af året, og vi har en højsæson op til skolen sommerferie. Men i snit cirka 25. Yes. Og vi kan også se, at de er meget internationale. Og hvem handler I med af lande? Jamen, vi handler selvfølgelig en stor del i Danmark. Jeg vil faktisk sige, at hvis du tager opdelingen, så tror jeg, det næsten er 50-50. 50% i Danmark og 50% i udlandet. Og af udlandet, jamen, der er de 50%, der udgør Tyskland, 35%. Ja. Vi har selv 3 egne folk i Tyskland, plus nogle forhandlere, der sælger vores produkter. Men vi sælger også i Dubai, Angola, Færøerne, Island, Sverige og Norge. Så det er over en bred kamp. Men Tyskland er vores primære område i udlandet. Godt, du svarede lige på det sidste spørgsmål, så det var dejligt. Tak for interviewet. Selv tak.